Hej, velkommen til New Nordic Youth, efterskolen for iværksætteri. Vi er en helt ny og spændende efterskole, der ligger her i Nordsjælland for 9. og 10. klasser. Kom med indenfor og se. Vi vil sætte retning for Danmarks 9. og 10. klasser. Vi vil sætte fokus på iværksætteri, udforske, udvikle og skabe. Det er det, vi skal leve af i fremtiden. Hos os har vi høj faglighed kombineret med iværksætteri. Her holder webdesign for eksempel til. Her arbejder vi med webdesign, grafisk design, bloggerbusiness. Det er kompetencerne, der bliver udviklet herinde. Det er nogle fantastiske omgivelser, vi har. Alle vores kompetencer er bundet sammen med bevægelse. Mental sundhed trives nu bedst i fællesskaber. Hej, jeg hedder Johan, og lige nu står vi ude ved Lyne Surfcenter. Og det er et projekt, som mig og min bror startede op for 4 år siden snart. Og vi laver alt med vandsport og underviser i det, og kommer også til at gøre det på NNY. Det her det er Lyne Strand, og Lyne Strand er et af Danmarks bedste steder til at windsurfe og kitesurfe og stand-up paddle og kajak. Og det her det er nogle af de ting, vi også på NNY skal bruge lidt tid på i den del, der hedder bevægelse. Der kommer noget af undervisningen simpelthen til at foregå herude og alle mulige andre steder rundt i området. Og Lynes det er sindssygt godt, fordi der er lavt. 1 kilometer den der vej ud, og derfor så er det super godt at lære at begynde herude. På NNY der kan man lidt selv vælge, hvordan man strukturerer sin bevægelsesdel. Det vil sige, hvis man synes, det er sjovt at windsurfe, så får man lov at dyrke windsurfing meget mere. Så det er bare et af de tilbud, som vi kan hjælpe med på NNY. Og nu skal du se, hvor du skal bo. Det er vigtigt. Det er et tidligere hotel- og konferencecenter, så faciliteterne de er helt i top. Prøv selv at se, hvor lækkert det er. Kom med herud. Prøv lige at se badeforholdene, bruser og toilet. Og det er der på alle værelser. I har noget at glæde jer til. Jeg hedder Vilas, og jeg er 14 år, går på efterskole. Og det er et mega fedt sted, og især værelserne. Gulvpladsen, egen havedør, eget bad og toilet til hver værelse. Det giver lidt mere hjemmefølelse. Så føler man sig mere tryg, og man kommer hurtigere lære at være der og sådan noget. Selvfølgelig er det også sjovt at gå på efterskole. Fællesskabet er vigtigt. Man får venner for livet på en efterskole. Og kære mor og far, vi er eksperter i hjemmevæg. Kom med herind og se, hvor vores business-kompetencer de arbejder. Vi arbejder med startup, vi arbejder med funding, vi arbejder med marketing, analyse og e-handel. Og herinde har vi den tredje kompetence, tech. Herinde arbejder vi med programmering, appudvikling, innovation og fremtidens IT. Lige nu der er vi ved at indrette vores e-sport-lokale. Fik jeg sagt, at vi lige har vundet en turnering i LOL? Vi er nemlig allerede i gang. Nu har du hørt om vores 3 kompetencer. Mediedesign, business og tech. Det er helt bundet sammen med bevægelse og mental sundhed i de her fantastiske omgivelser. Vi er dynamiske og arbejder med en bred palet af personer fra uddannelses-, erhvervs- og foreningslivet. Dem vil du møde her på New Nordic Youth. Mit navn er Jeppe Lisberg, og vi står her på Hundested Havn, hvor havnen har indrettet den gamle Grenaa Hundested færgeterminal til et kontorfællesskab for iværksættere og selvstændige. Og der har jeg også en arbejdsplads. Jeg er selvstændig iværksætter. Jeg arbejder med IT, produktudvikling. Og jeg har involveret mig lidt i New Nordic Youth, fordi at jeg synes, det er en rigtig god idé at lave en efterskole for unge mennesker, som handler om iværksætteri og om det at være selvstændig og om at turde tage risici, som er meget det, som iværksætteri handler om. Prøve nye ting af, være kreativ, både forretningsmæssigt, men også sådan mere traditionelt kreativ forstand. Det vil jeg gerne støtte op om og være med til at hjælpe i gang. Vi er dynamiske og samarbejder med en bred palet af personer fra uddannelses-, erhvervs- og foreningslivet. Personer, der kan give dig en fortælling om succes,
faldgrupper, udvikling og værdier, samt det allervigtigste, betydning af at igangsætte, at skabe, at være iværksætter. Vi skal netværke. Kom og vær med. Fremtiden er landet. Det her, det er unikt og relevant.